jeg skulle ud og ride på Dolle, så var der en nede på en rideskole, hun kom ud og prøvede ham. Så red hun ikke i longe. Så red hun, og så sprang den bare rundt den der hest. Og så derinde, lige den der sted i, eller der røg hun lige ind i. Pas på. Jeg får en dum på den volte. Kan den bakke? Hun træner meget med horsemanship. Men det var fordi hendes mor døde, da hun var 3 uger gammel. Wow. Så hun er flaskeføl, hun har flasket op. Da jeg var oppe at se hende, jeg skal vise nogle billeder om lidt. Da jeg var oppe at se hende, der var hun ligesom en hundevalg. De kunne få hende til at rulle rundt på kommando og sætte sig på røven. Og gjorde sådan her, så stod hun oppe ligesom en hund. Det var helt sindssygt. Wow. Og, Så må den være meget lille. og hun kunne spille død. Og der var hun altså halvanden. Det var sidste år. Ja, der var hun år. Nej, der var hun 2. Hun har været knappen op her 2. Der kunne den rulle rundt. Ja. Wow. Kan Men den stadig det? Det er ikke noget, jeg træner hende af, fordi det er en dum ting at kunne. Ja. Hvis man ikke kan de rette kommandoer. For hvis du gør det,